skal du shh. Hedder han ikke Mikkel? Mikkel Theis, hej alle sammen. I dag der skal jeg lave en ny video, og det er bare sådan en hurtig updatesvideo noget. Og jeg ved godt, at det er rigtig langt siden. Og det her er en hurtig lille bitte disclaimer. Jeg har ikke makeup på, hvis I ikke regner ud. Ingen eyeliner, ingen mascara, intet. Og så beklager jeg rigtig, rigtig meget for det dårlige lys. Det orange lys, smukt. Men I får lov til at se det normale. Jeg vil bare lige hurtigt give et shoutout til, den hedder Theis. Og han er YouTuber, og hans, YouTube-kanal vil stå i kommentarboksen. Så husk at tjekke den ud, og like hans videoer, og se hans videoer, og alt det der. Det sidste jeg vil sige, det er, at please. Men ja, nede i kommentarboksen, så må jeg virkelig gerne skrive emner, hvad jeg kan snakke om, når jeg laver chit-chat-videoer, sådan gør jeg klar med mig. Og det kan være så dejligt! Ja. I'm waiting for the cut. Men ja, det var faktisk bare hurtigt den her update-video. Vi ses. Husk at følge mig på Instagram, Facebook og Superdads Instagram. Det er alt, vi står i beskrivelsesboksen. Så ja, vi ses. Hej, og husk at tjekke Theis' kanal ud. Theis!